Sidste år satte Smuk Fest og Globetown gang i et støtteprojekt til fordel for skolebørn i den Dominikanske Republik. Jamen, sammen med Royal Unibrew har vi lavet et projekt, som handler om at bygge nogle klasselokaler i den Dominikanske Republik. Og det gør vi og finansierer vi helt simpelt ved, at der bliver doneret 2 kroner for hver liter solgt fadøl til det her projekt. I 2012 blev der indsamlet 400.000 kroner, og projektet er nu godt undervejs i Karibien. Det handler om, det er simpelthen at få børnene til at få en uddannelse, fordi kan de et ekstra fremmedsprog, eller kan de et fremmedsprog, så firedobler de deres løn fra den ene dag til den anden. Og uddannelse er issue dernede. De har mange andre analfabeter. De har mange problemer med fattigdom, AIDS og alle andre ting. Så den eneste vej, de har for at redde deres liv, det er uddannelse. I år går det ligeledes 2 kroner per solgt liter fadøl til projektet i den Dominikanske Republik. Pengene skal blandt andet bruges til at lave gode udendørs faciliteter og sportsbaner til børnene. Vi har fundet noget rigtig fornuftigt at bruge øl til her, ikke? At man kan både nyde det, og så samtidig er man med til at støtte et godt projekt. Samtidig går overskuddet for årets smukboldturnering på kærligheden til sportstøj og sportsudstyr til børn og unge på skoler ledet af vores samarbejdspartner i den Dominikanske Republik. For making this school a reality. Our kids are really thankful.